Prøv at se, så skal vi måske starte hernede fra. Kan vi det? Hup, jep, det kunne vi godt. Okay, så skal vi op her, og så løb, løb. Ho! Oh yeah! What? Okay, velkommen tilbage, gutter på det. Mit navn er Fandak. Og i dag, der spiller vi endnu et Minecraft Custom Map. i dag. Der skal vi nemlig se på det her map som hedder Chunk Bug, Og det er et parkour map, så jeg skal være super god til Pur, ligesom jeg plejer at være Eller noget i den, øh, den stil Jeg synes næsten vi skal springe direkte ind i det, øh, lidt snart At jeg har forklaret hvad det går ud, ud på Fordi der er de her chunks i Minecraft Og til dem af jeg som ikke ved hvad det er Så er det sådan nogle øh, firkanter Som der er Ja, yep. <laughs> jeg ved ikke engang Hvordan man skal forklare det, men det er sådan fordi Inde i den her firkant, der er en masse andre firkanter. Og den store firkant, det er en chunk. I ved det nok bedre end jeg gør allerede. Men der står, spil i Adventure, Game Mode og i øh, Peaceful. Det gør vi allerede. Hvis du finder det her map svært, så værsgo at bruge øh, slash spawn point. Okay, så vi kan få sådan nogle checkpoints. Og så klikker vi start, og så kan vi vælge, om det skal være dag eller nat. Kan jeg bare klikke på dag? Jeg vil have det hele tiden det skal være dag. Og så ham her, som har lavet den king, sko, sko, lion, what, det kan man da ikke hedde, Leon. jeg ved det ikke, det er det, han hedder, han har en tid på 596. jeg tror, det vil være sekunder, det ved jeg ikke, jeg kan nok ikke slå ham, fordi han har sikkert øget sig en del, men vi kan da i hvert fald uh, prøve at, at slå ham, på, hvor er jeg henne, er det fly eller sådan noget, er det piloten, det er min pilot, Okay, så vi skal bare hoppe ned her. Hvad, hvad er alt det her? Nå, det er de forskellige chunks. Så er der... Okay, så vi skal ned til Villager Attack. Hej, Villager. What's up, dude? er man? Oh, der er en stige der. Kunne jeg ikke bare hoppe ned på stigen? Nej, det ser ud til, at der er nogle usynlige blokke. Åh, oh, det er det egentlig meget fedt. De ligner sådan en uh, fodboldgræsplæne. Uh, hvad så, min ven? Hvad så? Mm. Du kan ikke sælge med noget. Kan du sælge med noget? Ja. Oh, der. Okay. Det er lidt et uh, det er lidt et af en hus, du har der. Hvor skal jeg hen af? Jeg skal måske herop. Uh, jeg tror jeg har en idé. Jeg skal godt dækket. Dum væk. Jeg skal herop og så skal jeg herhen og så skal vi over på den der. Kan det passe? Det kan godt passe. Over på den der sådan og så over på den der. Oh yeah, baby! Var det første level? Eller okay, nu rører vi bare rundt. Og vi er ikke færdige endnu. Okay, hvor skal vi så hen? Så skal vi sikkert over på træet her. Hed! Det kunne vi også godt. Okay, jeg føler, jeg føler, at jeg godt kan øh, parkour i dag. Øh, det jeg skal huske ikke at jinx mig. Oh, og tiden! Tiden! Jeg skal huske på tiden. Hvor skal vi hen? Vi skal derhen. Så skal jeg sikkert over på huset. Så hopper vi over på huset. Og hvad gør vi så? Så kan vi hoppe. Hed, Derhen! Ja, tak. Og så er vi faktisk igennem. Sådan. Så so nice. Men øh, jeg har lidt kolde fingre. Så jeg, håb, jeg håber ikke, at det kommer til at ændre øh, på noget af vores parkour-race her. Okay, så skal vi herhen. Sådan. Jeg, jeg, synes det, jeg synes, det går udmærket. Og jeg plejer... Altså til, til jer, som har set mig spille parkour før, så ved I, at jeg er ikke den bedste. Men jeg er heller ikke den værste. Hvor skal jeg hen herfra? Så vi kom derfra. Jeg skal sikkert derhen. Så. Nå, så skal jeg hoppe ned på den der. Okay, kan jeg ramme? Uh, oh yeah! <laughs> det var nice. Det var rigtig nice, det der. Okay, så skal vi bare, så skal vi bare op. Er vi ikke kommet videre til næste nu? Øh. Uh, hvordan kommer vi... Hvad? Det er da umuligt. Det Når jeg kan godt gøre sådan der. Okay, så umuligt bare det heller ikke. Og så skal vi... Derhen, super Åh, oh, det går godt Jeg kan virkelig godt lide det her, når det går så godt Det plejer aldrig at gå så godt for mig Siger jeg, og så falder jeg ned Yes, jeg faldet ned og jeg, jeg håber ikke, jeg har mig selv Please Jeg skal bare ikke have jinxet mig selv Men jeg skal derhen, ikke? Åh, oh, ej, det er jeg ked af øhm, Jeg skal Ja, det tror jeg Hop Ej ah, Okay, jeg tror, den der bliver svær det der skal jeg rundt om hjørnerne Ej, og tiden Tiden den tigger Og tiden den går Og klokken den slår og nu begynder jeg at synge julesang. Så vi skal hen mod... Ja, jeg tror, jeg skal løbe her. Sjovt nok. Og uh, jeg må ikke kramme væggen, for det så stopper den med at løbe. Så ellers så skal vi gøre det sådan en skråt. Åh, oh, jeg ved det ikke. Vi prøver bare. Ah, god it. Hmm. Det er nogle lidt sjove hop, jeg skal lave her. Eller et sjovt hop, er det vel. Yes, sådan. Der var den. Okay, cool. Skal jeg så ned her? Vi prøver. Vi er. over en lille by! En lille by! Og, oh, skal vi derhen? Vi skal sikkert derhen. Hvordan kommer vi derhen? Vi skal sikkert op på alle dem her. Ej, hvorfor i alverden skulle vi det? Det var dumt. Øh, hvor i alverden skal vi hen? Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Vi prøver et eller andet. Øh, det var ikke så godt prøvet. Der er en knap. Den skal. Vent hvad? Der var en knap og en piston ud. Hvad er det der piston eller? Hvad er det, der siger sådan? Hvorfor kan jeg ikke finde ud af, hvor det kommer fra? Nå, okay. Hvorfor skal jeg derhen? Så kan... jeg, Nå, jeg skal op her, så jeg kan komme videre. Wow, okay. Men kan jeg komme igennem her, da? Hvorfor kan jeg ikke... Jeg kan ikke komme igennem. Jeg ikke... Nå, jeg skal herhen. Okay, så skal man godt nok være hurtig. Høp! Høp! Øj, gør ikke dig, nu dør jeg. Jeg brænder ihjel. <laughs> nej, nej, nej. Jeg skal ikke klare det hele igen, vel? Nå, det skal man. Okay, så skal jeg nok lige have sat noget spawn point. Halløjse. Okay, så er vi her igen. Og. Ja. Øhm, yeah. Nu skal vi se. Jeg tror, vi skal den vej. Vi skal bare ikke dø. Og jeg er ked af det, hvis I kan høre noget, nogen, der bygger for at Der er nogen, der bygger et sted i lejligheden. Øhm, så det er lidt. Det er lidt. Men sådan er det. Jeg håber ikke, jeg håber ikke, jeg håber ikke at jeg ikke, min mikrofon det opfanger det i hvert fald. Men nu skal vi skynde os, fordi jeg lige at se, hvor meget tid jeg allerede har brugt. Jeg tror ikke, jeg kommer til at slå ham der i hvert fald. Det så er så det sagt. Hvor meget tid har vi? Okay, så den er der. Så jeg skal bare hoppe derhen, og så skal jeg hoppe derhen. Jeg tror, jeg kommer til at dø igen. Ho, nu skal vi lige sætte spawn point for resten. Så spawn point. Skal jeg trykke ho? Jeg skal også lige kunne stave. Skal jeg bare skrive det der? Yes, okay, super. Så hvis jeg dør, så starter jeg her igen Det stod der Det er mig godt Så jeg ikke Sådan der Og så er den der God dang No, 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 no Jeg var næsten Jeg var der næsten Og så starter jeg her Jeg gider altså ikke at have det her Okay, vi prøver igen Kom så Kom så Nej, hvad sker der? Det er fordi, jeg bliver ramt derhen. men jeg synes da... Hvordan, okay, hvordan kan jeg både blive ramt af lavaen, men også hoppe fra den der blok? Det giver jo ikke nogen mening. Sådan der Oh yeah Sådan der Der var den Jeg håber ikke jeg skal gøre det igen Så bliver jeg lidt Godt denget Godt denget Jeg tror Nå Kan jeg ikke holde fast i de der stier der Okay Men jeg lærer vel Hvad jeg skal gøre her På et eller andet tidspunkt Oh yeah der dig to swim in lava Nej I gør sig <laughs> Ikke lige nu i hvert fald uh, Så skal vi herover Okay Hvordan gør vi det her Så jeg skal Ja, okay, sådan der. Og så skal vi bare... Lige herhen, og så skal jeg slip på shift. Okay, og så skal vi op her. Og op her. Oh, og så skal vi derhen. Virkelig? Ej, virkelig? Skal du Hvorfor gør du det så svært for mig? Hmm. så skal jeg... Okay. Ah, den her, den... den her kan jeg ikke lide. Hop! Nej! Ups det var der, jeg skulle hen, ikke? Hmm. Er det ikke det? Jo, jo, og så skal jeg derop. Okay. Okay. Oh, yes, endelig. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det, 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 jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Oh. Okay, så siger vi... Øh... Så, så siger vi, så siger vi, okay. Prøv lige at se, prøv lige at se. Fondog tried to swim in lava, Fondog burned to death. Det er det eneste, der står. Øhm, Spawn point, sådan Se, så lander jeg op på den her næste gang Hvis jeg ikke, eller hvis jeg dør oh, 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 oh. Det tog godt nok sin tid Prøv lige at se, jeg er på 972 lige nu Hold nu helt Første langsbold. det var da godt nok Crazy Hvor skal vi hen af skal vi derhen Åh oh, Det ser ud til at være svært hop uh, okay Yes, men så prøv at se nu så vil man være sådan, så skulle jeg alt det her igennem igen. Men nu, så synker vi lige så stille ned i lavaen og vågner op. Lige her. Det er smart. Det kan jeg godt lide. Det vil jeg gerne være med til. <laughs> okay, så vi skal hoppe. Hvad? Ah, god it, jeg gjorde det igen. Det er svært, når der er sådan en trappe der. Det forstår jeg ikke. Der lød jeg næsten som en Bornholmer. Åh, uh, oh, hvad? Der? What? Der var en høj lyd. Okay, så vi er her. Vi starter her. Og så kører vi over. Åh, okay. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg hoppe nu? Nej, jeg skal næsten ned på den der. Og så hoppe. Nej, det ville også være dumt, ville det ikke det? Hov, oh, der er vand. Det har jeg ikke rigtig lyst til at røre. Blørk. Vi Jeg vil ned i lagebanen her. Oh yeah! Sådan! Så er jeg lige det der! Så er jeg lige det der! Hov, oh, hvad står der? Er jeg faldet ud af verdenen? Sejt. Jeg, jeg trykkede den her command for at dræbe mig selv, så jeg kunne komme derop. Øh, når jeg har sat min spawn point. Fordi jeg er snedig. Oh ja, oh, hold op. Og oh, sådan der. Åh, oh, det var lidt bedre. <laughs> okay, og så her, der gør vi det samme. Der siger vi ikke kill, det var dumt, men spawn point. Sådan der, så kan vi godt sige kill bagefter. Det er bare så, at jeg ikke skal igennem, at det der lave der, for det var da godt nok. Det var det trist. Så skal vi herover. Prøv at tænke på, hvis man ikke skulle herover. Og det gør vel ikke så meget, så vil jeg nok ku godt kunne hoppe tilbage. Så er vi oppe på de her palmer, og snart er vi klar til frihed. Oh yeah Så har vi sådan en her En ørkenby Hvor skal vi hen Vi skal sikkert Enten skal vi derop Derhen øh, Ja vi skal nok derhen Tror jeg Hvad er det der Skal vi derned Ellers Åh, oh, kunne det ikke være nice Nej Okay der er ikke noget der alligevel Der er ikke noget der Jo Der var vand her Som jeg nok skulle have landet i Og så Ej sikkert et flot hus Nå okay Nej, et til flot hus. Fedt. Nej, og så... Åh, det er fedt hus, det her. Åh, oh, her er en fange. Og hvad har vi eller... Nå, no, vi kan bare komme op her. Og hvad så? Så skal vi... Hvor skal vi så hen? Hvor skal vi... Hvad er det, Hvor skal vi hen? Vi kan komme herover. Åh, oh, det kunne vi godt nok ikke. Øh... Uh, hvor er det? Vi skal måske derhen. Skal vi derhen? Hvordan i alverden kommer vi der? Hmm... Jeg tror måske, at vi skal... Den der er irriterende. Den irriterer mig. Øh, uh, hyp. Ah, god Det er alle de der små hop. Så skal man ikke have så meget tilløb. Åh, oh, den er irriterende. Den der, den der, den der, der hvide der. Okay, nu er vi herovre. Hvad skulle det gøre godt for? Er der noget her? Nu? Uh, det er nok den vej, vi skal så. Okay. Hvordan? Nå, no, her. Sådan her. Hup. Uh. Yes, yes. Og oh, hvad så? Hvor skal vi så hen? Nå, så skal vi herind. Okay. Jep. Der er en knap. Hvad var den knap? Åh. Oh. Åh oh, nej. Er det på tid? Hvad gør den igen? Det er på tid. Men... Nå, så er det... Der var en sandblok der, tror jeg. What? Man skal være hurtig, så. Det når jeg da aldrig, det der. What? What? Ej, what? Man skal der være katastrofalt hurtig, så? Holy. Det var da godt nok... Øh, jeg, kunne da ikke engang, jeg kunne ikke engang nå at løbe derhen, jo. Altså, det er jo nem hop. Men hvordan i alverden skal man nogensinde nå at løbe derhen? jeg siger, jeg siger det er en nem hop. Jeg kan ikke engang komme forbi den her. Så det, det går rigtig, rigtig godt. Hold op. Hold op. Jeps, Jamen, det er bare for i en nødskald. Han siger, at det er nemt. Det er da nemt, og så kan jeg ikke finde ud af det. Så hvor nemt var det egentlig fra 1 til 10? Jeg vil sige 8,5. Ej, okay. Det var måske lige at sætte det højt. Godt, danget! Jeg skulle have sat min spawn point. så drabte mig selv. Så. Nej, godt, danget. Jeg troede lige, jeg havde den. Okay, nu har jeg den. Hup! Nej, hvad er det, jeg gør forkert? Jeg forstår det ikke. Jeg skal sådan dreje ind af. Ja, det er lettere sagt end gjort. det er ikke? Okay, så vi skal... Oh, der, det Sådan der! Okay, og så her, der siger vi spawn point, så lander vi lige der. Og så kan vi, vi kan faktisk gøre sådan, så vi laver et spawn point øh, lige øh, herinde. Sådan der. Det synes jeg er en øh, rigtig god idé. Og så skal vi prøve at se, så skal vi måske starte hernede fra. Kan vi det? Hup, yep, det kunne vi godt. Okay, så skal vi op her, og så løb, løb. Ho! Oh, yeah! What? Den var kan ikke. Åh, ja, det var derovre, vi skulle. Okay, hvordan kommer vi så derop? Så skal vi hoppe derover og herover og så herover og så var vi der. Wow! Sådan, mand. Åh, oh, der er et tempel. Hvordan kommer vi derop? Jeg vil gerne op på templet. Uh, der er også noget hernede. Oj. Øh, uh, okay. Nå, no. Skal vi ned der for at komme op der for at komme op på træet, så vi kan komme herover? Der er vines. Kan jeg bruge dem til noget? Nej. Hvad gør jeg? Jeg kan ikke... Jeg kan ikke komme... Kan jeg komme... Nå, der er vines her. Det kan jeg heller ikke bruge til noget. Jeg kan virkelig Der er ikke meget, jeg kan bruge til noget her. Hm. Men... What? oh, nej. Åh oh, nej, vent lige lidt. Jeg tror, jeg ved, hvad der er galt her. Nej, for det vil ikke give nogen mening. Fordi man kan ikke komme tilbage. Fordi jeg tænkte, at når du klikker på den knap, så skal du hoppe op, og så skal du skynde dig videre. Men det giver dig ikke nogen mening, for du, hvis du så ikke forstår Nå, jeg skal bare herned. Bare, bare glem det. Glem, hvad jeg sagde. <laughs> jeg skulle bare herned. Åh, oh, god dang it. Nogle gange, ikke? Så overtænker jeg ting Så vi skal herhen Og skal jeg virkelig ned? Skal jeg virkelig hele vejen ned? og uh, Jeg gider da ikke hele vejen ned for at komme op igen Nå, vi prøver Vi prøver at gå hele vejen ned her Og så er der parkour her Jeg ved ikke, om jeg Går den rigtige vej overhovedet Hvad, hvad skal jeg med det Hvis jeg skal What? Jeg føler lidt, at jeg går den forkerte vej hvad skal jeg hvad skal herefter? Nå, så prøver vi at gå ned her Nej, det kan man ikke Det kan man ikke Du kan ikke hoppe derfra Og så hoppe over på den her Det kan du simpelthen Kan man det? Nej, hvordan i helvede skulle man det? Man kan ikke komme forbi der Det giver ikke nogen mening Men vi kan heller ikke komme igennem derhen, kan vi det? Nej Hvad så med herhen? Er der en knap, jeg skal trykke på? Ej, hvor er jeg væk? Jeg kan slet ikke finde ud af det her Okay, så først op her Okay. Der er der! Åh, oh, der. Oh, jeg oh, skal... Åh, skal op der. Nå, no, okay. Der er et eller andet, jeg kan gå rundt om. Okay, vi prøver igen. Vi prøver igen. Nå, no, der! Yes, jeg ser den. Jeg ser den. Tak, fordi du hjalp mig. Jeg sætter stor pris på det. Og så skal vi rundt her. Hold op. Det er ligesom, da, da jeg var øh, mindre, så lavede jeg sådan noget hjemme med mine forældre, hvor jeg øh, <laughs> satte forskellige ting rundt øh, rundt omkring i stuen. Og så lavede jeg, at øh, jorden var... Øh, var giftig. Det var, det var faktisk ret sjovt. Det var faktisk virkelig, virkelig sjovt. Og så gik man sådan hele vejen rundt omkring huset. Så skal vi derhen. Og jeg ved, om jeg kan gøre det her. Oh yeah! Jeg sætter lige spawn på bare for at være sikker. <laughs> det tror jeg, vil. Løbe. Okay, det var godt, at jeg gjorde det. Jeg løb direkte ud i lavepølen. Uh, okay, super. Så vi skal, vi prøver igen. Sådan. Easy peasy. Super. Og hvad så? Hvad så her? Så skal vi øh, over på den her. Så skal vi sikkert over. Åh, oh, den ser lidt svær ud. Hør! Over her, yes. Men ikke for svært. Se en og Og wooden pickaxe. Super. Hvad skal vi med den efter? Jo, der er sådan en øh, dims. Hvad hedder sådan en? Ender, nej, hvad hedder det egentlig? Shulkerbox. Det er lidt hød. Øh, uh, hvordan? Nå. No. ah okay. Her ville det være nemmere, hvis man var to. Men det var faktisk meget nemt, det der. Øh, uh, hvad skal jeg her? Når er der er Det er faktisk sjovt, det her, fordi man skal tænke, mens man går. Det er faktisk virkelig sjovt. Jeg kan godt lide at tænke nogle gange. Andre gange kan jeg bedst lige sove. Nu er vi her. Der er der templet. Okay. Ba hele den vej, bare for at komme herhen. Mm, så lad os komme op på træet. Vi sætter lige på en. bare for at være sikker. <laughs> altså, det kan godt være, at du siger, det er måske at snyde, men øh, jeg siger bare, at det er øh, for at sikre min fremtid. <laughs> hvad? hvad? Vi, skal ikke, vi skal ikke videre op her, eller så skal vi bare den her vej. Jeg tror faktisk bare, at vi skal den her vej. Uh, der er køer dernede med svampe på ryggen. Sejt. Hvor skal vi hen af? Jeg tror, vi skal derover. Hvordan kommer jeg derover? Øh. Hmm. Den var lidt spøjs, den her. Skal jeg hoppe der ned? Jeg er lidt bange for at hoppe der ned. Okay. Jeg hopper der ned. No, Nå, jeg kan hoppe herop. Nej. Jo, og så kan jeg hoppe herop. Og hvad kan jeg så? Så kan jeg hoppe. Åh, oh, Det kunne jeg ikke rigtig. Der er masser af svampe på, øh, på bunden der. Så kan jeg hoppe herop. Og hvad så? Så skal jeg måske... Ah, så skal jeg måske hoppe der fra der. Over på et eller andet sted. Eller der til der. Skal vi prøve? Uh, hop. Åh, oh, ja, okay. Selvom jeg så skadet så kunne jeg godt komme herover. Jeg ved ikke, om det var det, jeg skulle, men okay. Og hvad så? Så skal jeg måske derover. Øh, uh, kom nu. Nej, okay, det kan man ikke. Uh, det er ikke en ny update, vel? Jeg ved ikke engang, om det er en ny update. Men, altså, det er bare sådan, hvis de har lavet noget om på de her slime blocks, så har jeg ingen chance for at vide om det er tilfældet. Hvordan kommer jeg det op? Hvis jeg skal det op overhovedet. Men hvis jeg hopper på den her, på den der, på den der. Vi kan prøve. Den der, på den der, det kan jeg ikke. God denget. Hmm, Vel, hvad den skal jeg så? Så jeg skal. Vi skal helt klart herop. Okay, den var lidt sværere at, at, regne ud, den her, synes jeg. Herop, yes. Nå, jeg skal se. Nå, ja, okay. Det kunne jeg da have sagt mig selv. Hyps, her. Og spawn point. Bare lige for at, være, for at sikre mig selv Godt dænge Se! Og det er lige præcis derfor, at man sætter sine Spawn Points Oh yeah! Sådan! Og sådan var det lige, man gjorde det Og så skal vi ramme den der, tænker jeg Eller skal vi ramme den der? Det ved jeg ikke Hvad fanden har vi lyst til at ramme? Vi rammer bare den her Hup! Oh yeah! Videre til næste level! Og hvad så? Øh, hvor er vi, hvor vi henne? Nu går vi ned der er en båd en op på den båd der. Og øh, hvor skal vi så hen? Uh, vi skal sikkert herover og herop og over på sejlen. Nej, det var et dumt sted. Dum, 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 dum. Øh, var det over på den anden, det andet sejl? Måske. Er det sejl nok? <laughs> Sej, sejl, nok. Ah, dårlig jokes. Jeg faldt ned. Godt dænget, jeg skal gå med blæ. Nej, det vil jeg helst ikke. Okay, så herover, herover, og så skal vi... der er den der vejen. Det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Og det var nemt. Og herover. Yes. Herop. Super. Det, her, det, det går da det går der okay. Det går da okay. Jeg kan godt lide det her map. Indtil videre. <laughs> Indtil at den gør noget som det her, hvor jeg bare ikke kan finde... åh, oh, der er målstregen lige derovre. Øh, uh, hvad skal vi så? Nej, indtil den gør sådan noget som det her. Jeg skal ikke dræbe mig selv. Jeg var lige ved at trykke. <laughs> det er ikke set særlig godt ud. Hop! Åh, okay. Nu kan jeg godt dræbe mig selv. Åh, oh, det var godt. At jeg ikke sat spawn på en dør, noget været trist. Hyd. Oh yeah, sådan. Hvad ved du? Jeg skulle bare lige have to chancer. Og så har vi. Hvordan i alverden har han klaret det på 5 minutter, næsten 600 sekunder? Det forstår jeg altså ikke. Det er jo helt crazy. Øh, uh, vi skal sikkert over på den anden side. Og der skal vi sikkert ned. Kan jeg ikke bare hoppe herover? Hop, tralalulala <laughs> Okay, og hvad så? Øh, så skal vi derop. Det kan vi ikke. Det er jeg da ret sikker på, men ikke kan i hvert fald. Er jeg ikke det? Er jeg ikke ret sikker på, men ikke kan? Det, det kan du da ikke. Du kan ikke hive fat i den der. Nå, herover. Aha. Så prøvede han lige at snyde os. Det kunne han bare ikke. skal vi herover. Oh yeah! Og hvad så? Her er fint. Kan jeg komme herind? Har du kaffe til mig? Har du noget kaffe? Hallo? Kan jeg komme ind og få kaffe? Nej, det kunne jeg så ikke. Nå. Hvor skal vi så hen? Nå! Okay, han prøvede ikke at snyde os. Vi skal bare... Okay, vi skal derhen. Så laver vi lige sådan en ja. der. Og så... Øh! Uh! Sådan! Jeg prøver ikke engang de der spawn points der. hu Nice! Øh, hvor skal jeg hen? Jeg skal sikkert bare forbi den her... Hvor... Nå, jeg skal derhen. Okay, så herhen, og så hop, derop. Oh ja, yeah. og hvor så? Nå, Godt dang, jeg troede lige, jeg var færdig. Herhen. Øh, Nej, sig ikke, jeg skal... Åh oh, nej, ja. Uh, det der, det vil jeg kalde teknisk set umuligt. Hed. Ja, det vil jeg. Det vil jeg simpelthen gerne gøre. Hvor, hvor har jeg sat min spawnpoint ind? Nej, jeg har kun sat det her. Godt dænge. Så må vi lige klare det her igen. Okay, men det var også, det var faktisk fint nok. Det var faktisk fint nok. Så må vi lige sætte et spawn point derop. De, de der to, er du sikker på det? Er du sikker på det med trus? Det tror jeg ikke er rigtigt. Og oh, jeg troede lige, der var en mand, der stod derop. Det var lidt skræmmende. Men så var det bare et træ. Jeg ser et øh, grønt ting. Et træ. Jeg ser en lang ting. Et træ. Hvis du ved, hvor det er fra, så må du gerne... Det er fra en film. Og hvis du ved, hvor det er fra, så må du gerne skrive det i kommentarer. Øhm. Jeg tror jeg lige, vi gør sådan her. Det tror jeg er smart. Hød, får vi brug for det? Nej, det gør vi nemlig ikke. Og så skal vi derover, Sådan. Herover. Og herover. Og så skal vi sikkert op på den der. Det kan jeg godt. Yes. Og. Nej. Nej, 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 nej. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Og så herover. Ikke? Øh, hvorfor er der så mange stiger? Men hvad? What? Nu ved jeg ikke hvor jeg skal hen Når jeg skal sikkert op på den der Det kunne jeg da have sagt mig selv Og så op på den der Super Og så tror jeg vi skal lave på kure. Det er jo til grin Det er derfor man, der er så meget latter. Ej det var ikke sjovt det var ikke. Ej undskyld Dårlig joke Endnu en dårlig joke fra min side af Okay og her der er det vigtigt ved jeg At man ikke skal ramme væggen Og man skal selvfølgelig også ramme de der stier der det er der i hvert fald en ting, som vil være rigtig godt. Ej, så er det her. Åh, oh, gud Nogle gange så glemmer jeg at sætte spawn point. Men heldigvis så var det der da mad nemt. Og så altså, okay, hvor skal vi sætte spawn point henne? Jeg tænker, at vi kan lige prøve at sætte spawn point her. Hvis jeg er ikke så god til de der hop, hvor man skal, skal sådan dreje kroppen. Eller man skal, ikke, altså, man skal jo ikke sidde i sin stol og dreje kroppen, vel? Det vil være lidt pjattet. Men man skal sådan... Hvorfor lægger det? Stop med at lægge. Jeg tror du det er? Okay, sådan her. Og hjertet. Åh, oh, det er svært det her. Uh, yes, okay. Og så herover. Ja, yeah, tak. Okay, men det er svært. Lige det her latter parkour der, ikke? Det, det er så altså lidt. Det er lidt hardcore, hvis du spørger mig. Og så tror jeg lige, vi uh nailer den. Sådan. Uh -huh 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 -huh. Sikke, en, sikke en tur. Skal ned her? Det tror jeg næsten, jeg skal. Okay, hvad har vi så her? Hvad har vi her? Utrolig, utrolige ting at sige. Hvorfor render jeg rundt med en pickaxe overhovedet? Det har ingen anelse om. Kan jeg nakke noget? Nej, det kan jeg ikke. Øh, hvor skal vi hen her? Der er ikke nogen steder, hvor jeg kan starte, er der? Mm, skal jeg starte herfra? Øh, nej. Hvor hvordan skal jeg starte den? Nå, her. Okay. Sådan der. Og så skal vi herhen. Og spawn point. Jeg ved godt, at jeg bruger mange spawn points, men uh, det tror jeg lidt, at jeg behøver. <laughs> måske. Øh, hvor skal jeg så hen? Virkelig? Høh, det kunne jeg ikke se. Og derfor, så er det, at man gør sådan der. Præcis. Men hvad? Men hvad? Jeg troede... Nå. Jeg skulle måske have lavet et spawn point derhen. <laughs> oh, uh, nogle gange, ikke? Så er jeg da godt nok uh, lidt af en to. Sådan der. Det er vores checkpoints. Hyd! Oh, øh, Jeg er ikke god til de der hop, hvor man skal hoppe sådan hele vejen. Det kan jeg ikke finde ud af. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det egentlig? Nå, måske jeg bare skulle gøre det herfra egentlig. Det giver, det giver faktisk mening. Hov, oh, nu faldt jeg ned. Jeg er så klodset nogle gange. Sådan her. Herfra. Hvad nu hvis jeg bare gør det? God Det der stod en væg. Det kan jeg jo ikke, det kan jeg ikke bruge til noget. Se, men det er de her hop, som jeg heller ikke er god til. Fordi så skal jeg hoppe rundt om hjørner. og det kan man da ikke finde ud af. Altså, hvad? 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 Altså, what? Det, det er jeg virkelig, virkelig bare ikke god til. Ja, tak. Sådan skal det være. Jo, tak. Hold nu og prøv at se, hvor lang tid jeg har brugt på det. Det er jo helt crazy. Hop. Åh, den dumme stige. Altså, den burde dø den brand på den. Åh, jeg hader stiger. Okay. Åh, ah, goddangit. Vi prøver jeg igen. Jeg tror, det er, fordi, jeg, ikke sådan, jeg slapper ikke sådan ordentligt af. Og øh, det skal man altså gøre, når man laver på for så laver man sådan nogle dumme fejl, som jeg gør. Hyde. godt dænge. Og vi er over på stigen. Super. Kan man lave spawn point her? Det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Vi prøver. Og så er der, så er der simpelthen øh, stige på kur igen. Godt dænge. Nu får vi øh, at se. Jeg er døde. Yes, okay, man kan, godt, man kan faktisk godt lande på en stige. Man skal bare holde shift inden, er jeg ret sikker på det var godt, at vi satte det spawn point. Det må jeg sige. Nej, se. Okay, så man skal bare holde shift inden lige snart man, man spawner. Okay. Og så tager vi... Ah, god dang it. Det, Arh, det er bare de der... Ej, nu glemte jeg det igen. Jeg vil hellere... I stedet for at have sådan en sekund, øh, viser på, hvor mange øh, sekunder det tager mig, så vil jeg hellere have sådan en death counter. det holdt op. Det er da lidt ekstremt. Så mange gange jeg er død. Wow. Hvor skal jeg så hen? Så skal jeg det derhen. Vi laver lige en spawner. <laughs> og så tager vi den her hen. Okay, super. Og hvor skal jeg så hen af? Øh, skal jeg virkelig derover? Det kan man da ikke, kan man da. Det er umuligt. Jeg kalder hacks. Han har ikke gjort det her på 500. Wow. På næsten 600 sekunder. Det tror jeg ikke på. Hey, lavede jeg ikke en spawner derhen? Det gør måske ikke. Hmm. Så herover. Godt ting. Hvorfor kan jeg ikke finde... Slå koldt vand i blod, og så er stige Og så vil vi gerne have en her. Og jeg er sikker på, er jeg sikker på, at vi skal derhen? Nå, det må jeg også være. Ja, øh, det var der næsten. What? What? Øh, jeg dræbte mig selv, og så nu er jeg her. Hmm. Okay, så nu er vi over igen, og jeg håber, at den øh, husker mit spawnpoint nu, så jeg ikke skal. Fordi jeg skulle flyve hele vejen herhen. Øh, jeg har ikke lavet alt på igen. Jeg har bare flået hen, øh, fordi den ikke kunne huske mit øh, spawnpoint, åbenbart. Så jeg håber, at det er i orden med den. Fordi jeg vil, jeg, vil, jeg vil virkelig gerne vinde. Okay, her skal vi faktisk ind der. Hold op. Det ser svært ud, men det var det ikke. Det var det nemt. Det var det nemt, fordi vi er der kongerne. Af parkour Ej det, det Det her er vi ikke Eller jeg i hvert fald ikke Du er sikkert 100% Bedre End mig Til parkour Hva, Hvad skal jeg herefter har jeg, har jeg lavet en fejl Sig ikke jeg har lavet en fejl Men vi skal Hvor er det vi skal op Vi skal op Til fladet Okay Ej, vi skal sikkert bruge den der hmm, Vi skal ikke hen til den vel Det, det håber jeg altså ikke Ej sige det løgn Det kan man ikke Det kan man, Jeg kan ikke hoppe Nej, for så ville jeg kun gjort det før. Jeg kan jo ikke nu. Jeg kan jo ikke derhen nu. Det tror jeg i hvert fald ikke på. Hmm, men det kan da godt være, at det var vores eneste mulighed. Mulighed. Hmm. Vil det være den? What? Nå, no, men så lad os prøve det. Ja, okay, men så lad os prøve at sætte vores spawn point her. Og. Kan man virkelig? Jeg kan ikke i hvert fald. Det var da godt nok noget værre nede. Kan, det kan jeg da ikke finde ud af, det der. Og hop. Nå. Det ser lidt sådan lidt øh, mærkeligt. Måske herfra. Nå, okay. Jeg kan vel komme op på den der, så. Ja, det giver vel mere mening. Men det ser da bare stadigvæk lidt øh, langt ud. Okay, det kan man godt. Det kan man godt. Det, altså, det er virkelig svært. Hop. Der bare er igen og igen og igen efter hinanden. Så jeg forstår ikke... Hvordan man i alverden skulle kunne det her, uden at sætte spawn på en. Han sagde godt, at man godt måtte. Jeg tror, jeg har brugt den lidt mere, end hvad han havde intentioner om. Men, det er bare fordi, det er mig. <laughs> okay, jeg tror lige, jeg skal klare det her hop. Okay, det, der, der skal fuld koncentration til, kan jeg godt mærke. Så, okay. 3, 2, 1. Høgh. Nå, godt tænkt. <laughs> Og ja, tak. Så var den der. Super. Så i lige det der. Så i lige det der. Hvor skal jeg så hen? Ikke sige, jeg gider ikke over. Jeg giver, nej, jeg nægter, jeg nægter, og oh, jeg skal derover. Oh, spawn point. Jamen jeg gider ikke det. Jeg gider. Mm, okay, bare for det overstået de her hop der? der. Oh. Det er bare at se, det, det er det ene virkelig svære, lang hop hen til det andet virkelig svær lang hop. Det synes jeg, det så, så giver det mig ikke en følelse af jeg, jeg kan parkour <laughs> Hvilket jeg så heller ikke kan nej, oh, nej, Jeg var der Åh, oh, god Jeg var der op Og så vælger den Og smide mig ned Det synes jeg var det, det, var surt show Det synes jeg simpelthen var surt show Jeg dør mere end jeg hopper oh, Nå, no, det er, fordi jeg rammede vejen sådan, Okay Det giver mening Så nu er vi her Hvad skal vi her efter? Uh, vi kan hoppe herover Se, det var et godt hop det kunne jeg godt finde ud af. Og så kan vi hoppe rundt. Vi kan hoppe herop. Uh, skal vi herop? Jeg tror faktisk, vi skal herop. Vi prøver. Spawn point. Øhm, skal vi så tilbage igen? hop Og så måske vi skal derop. Nej. Ah, okay, måske ikke helt alligevel. Vi prøver at gå den her vej. Uh, så kan vi komme herop, ja. Og så går vi den her vej. Herover. Okay, og hvad så? så skal vi herop? Ja, ja, nu, nu ligner det noget. Og så skal vi den... god oh, guddenge. Yes. En spawn point til Mr. Fondok. Hej oh, oh, med dig. Hej med dig, hoved. <laughs> uh, hvor skal vi så hen? Så skal vi hen til de her Vines. Og... Så skal vi sikkert... Den her, den kommer jeg sikkert til at fail. Men så skal vi herover. Nej, det gør jeg ikke. Super, så gør jeg den. Nå. Smart. Det var godt, at jeg på den. Der var jeg heldig. Og oh, så... Har vi simpelthen vundet end time. Det er ligesom det der white nej hvad hedder det? Ninja Warrior. W warrior. Det var jeg god til at sige. Hvor man skal trykke på sådan en øh, knap til, til sidst. Chunkbok! Sådan! Congratulations! Yes! Vi er vant. Hvad er det her. If you want to talk to. Oh, og der er også en kiste der. Hvad får vi, hvad får vi? Oh, vi får vinger og vi får fireworks Sådan. Så kan vi simpelthen hoppe og, og gøre sådan her, så kan vi lave øh, outroen. Op i luften. Jeg håber ikke, at det sådan falder. Men hvis du har kunnet lide den her video, så må du meget gerne øh, smide et kæmpe stort, fedt like. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så er der ikke andet at gøre end at sige tusind tak fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.